Der er masser af kalorier i den her. For eksempel, der har vi jo 349 kalorier. Hvad skal du have? I vafler eller bær? Ja. Jeg har også blandt andet en, der havde veninder, der havde kræftsygdom. Hun ringede til mig. Hun havde ikke noget appetit. Kan vi komme og hente det her? Sådan noget. Så jeg, ja, selvfølgelig, kommer gerne. Og det fik det, og hun var glad for det. Det, der er egentlig min mors historie, det er, at det gik mere og mere tilbage med hendes spiselyst, og hun fik tykkebesvær og synkebesvær. Så det er genialt til hende, faktisk. Og det er jo faktisk en lille skulderklap til mig, og en lille stolthed. Det ville være fedt, fordi jeg vil gøre en lille forskel på i forhold til de andre mennesker i mit liv, kan man sige. Og så er der nogen, der er gavmilde af det her, som jeg har gjort. Det glæder mig også til det, hvis det lykkes.